Uden for vinduet synger en solsort godnat. Luften er lun som et tæppe på 5 kilowatt. Træerne står som de stod og har stået i år. Siden den første i femte, da våren blev vår. Alt er så stille, at folk, hvis de har lidt gehør, næsten kan høre en gravhund, der gør i Korsør. Jeg, der har bopæl i Hornbæk og er musikalsk, hører i hvert fald en køter, som gør infernalsk. Snart er det nat, men nu er det aften en stund, både ifølge kalenderen og i Hadsunden. Sidder man stille, og det gør den fyr, som er mig, hører man, at den uhørlige nat er på vej. Først triller trillerne ud af en nattergal, som om det var bitte små sølvblanke kugler, der kom inde fra brystet og hoppede ud i det fri, for at besvangre min fyldepen med poesi. Så kan jeg skrive et digt, om jeg ellers har lyst. Sådan begynder det, rødt flammer solen i jyst. Det er nu løgn og latin, for det lider mod nat. Og for at være sandfærdig, så skriver jeg at fjæren ligger havet med skibe og masser af vand. Lå det lidt nærmere, ville det ligge på landen. Så ville skonnerten Martha med kurs mod Hobro sejle igennem mit vindue præcis klokken 2. Senere ville den splindre den vestlige karm lægge til kaj ved min kones sydøstlige barm. Og hvis den ændrede kurs et par streger til nord, ville hun vågne med 5 mands besætning ombord. Det var jo ikke så godt, men den slags tager man med, når det er mig, og nattergal triller et sted. Triller så særligt og sødt, at kun den, som er gal, evner at tolke fornuften og være normal.